Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video bliver jeg vild, vild og meget vild. Det her kommer næsten som en overraskelse for mig, at det er sket på så kort tid, seriøst. Jeg synes, det er gået så hurtigt, og jeg har virkelig arbejdet hårdt for at nå det her mål. Så det overrasker mig slet ikke, at jeg nu får en roende hest her i dag. Ej, det er for sjov. Jeg har slet ikke arbejdet hårdt. Sjælderidning kom ud den 25. marts. Det var for da opdateringen kom ud, og jeg havde fri bane til den, da den kom ud med det samme. Så jeg kunne bare lave den med det samme. Men jeg er weak, jeg er dårlig, jeg er slap, og jeg gad... Okay, lad os lige kigge på den her hest. Lad os kigge på den og se på, hvor meget der er over den. Den er vel okay, men jeg gider ikke at lave det for det. Den er vel okay, og man får en gratis hest ud af det. Men jeg har egentlig kun lavet det for ligesom at træne min heste op. Så det er egentlig kun derfor, jeg har lavet det her. Og jeg træner aldrig min heste, så... Jeg har kun gjort det sådan nogle gange i måneden. I guess, det er ikke meget, der skal til. Så derfor er jeg faktisk lidt overrasket på, at jeg faktisk kan få min heste i dag, hvis jeg faktisk har lyst til at lave disse sjælredning med Vanyan. Jeg er okay med det. Nu gør vi de sidste træning. Jeg har lavet missioner, så alt for at, fordi hvis jeg fælder en mission i dag, så har jeg i hvert fald ingen chance for det. Men mangler lige at fange løber. Hej løber, må jeg løbe efter dig? Tak løber. Det er jo meget hyggeligt på en eller anden måde. Altså, til gengæld var det ikke særlig svært nogen, der var i dag, så jeg var egentlig ret glad for, at det var bare skulle være med sådan. Jeg skulle ikke lave så meget. Jeg havde sådan, hvor der sådan er folk efter en. Men efter jeg bare skulle gætte symboler og sådan noget, jeg var sådan, oh, okay, that's pretty cool. Eller luk en portal eller sådan noget. Det var sådan lidt afslappende. Eller fyre af de der lyskilder der i luften. Så jeg er endnu okay med det her. Det er ret hyggeligt. Rockstar har jeg også haft forsigt tid nu, så det er måske nok okay, at de træner en lidt. Altså ærligt talt, jeg har ikke noget behov for at have min hest eller sådan noget. Det er mig og Beduna, der er enige om det, at man behøver sig at trække sig selv. Jamen, så det er det ikke, men det er en god idé at få penge på. Det er okay at tage sådan lidt nogle gange. Men det behøves man slet ikke. Man køber bare hester, der er pæne. Nå, lad os tage en sidste. Nu har jeg fået lidt Yubi Shillings. Det er også dejligt. Det er skønt. Så skal vi betale lidt for den trailer der, som vi snart tager. Fordi vi skal et eller andet sted hen. Men det her, det er bare hyggeligt. Jeg synes ikke, det er den af de nemmeste. Ej, det er nok den med symboler. Med symboler så er tidsirriterende. Fordi man bare hele tiden bliver sat tilbage igen og sådan noget. Og det tager bare så lang tid. I mindst er det ikke sådan 16, man skal tage sådan hver, fordi det bliver sådan ekstremt kedeligt. Og så jeg har aldrig prøvet det her før, så synes jeg, at I er dårlige. Og jeg skal lave jeres hovedmissioner, så jeg kan lave shelter. Så jeg kan få noget godt XP til jeres heste. Fordi altså... Jeg håber, at det bliver sådan, at når man kommer længere op, at man får sådan større muligheder for at træne sin heste bedre. Jeg ved ikke, at det måske er snød, men det... Skønt. Nå. En ny belønning er låst op. Okay, jeg er faktisk virkelig ligeglad. Ja, lad os hente den. What? Jeg kan ikke sige en what, fordi... What? Ej, det er virkelig pænt, den her. Jeg kan vel godt lide den her til. Yay, Dreamfighter. Woo, yay. Dejligt. Det er faktisk ret dejligt. Nå, Raiden. Jeg kan godt lide dig, men jeg kan ikke lide dig alligevel. Nå, hvad hang I der med den der hestgrede? Det er vildt imponeret bollet med en dig, den hest er så stærk, og jeg skal give min hest, og det er fikkende træls.
Jeg kan næsten se, at dit lys inde i dig, Maggie. Du er virkelig en mester, den her slags sjælredning. Hvad siger du til, at vi holder vores egen lille dimensionsharmoni? Ja, ja, ja. Det er okay. Det er okay. Ej, fyrværkerier det. Så står vi her. Og her står min hest, som vi kan gøre den skid. Jeg tror nok, det er... Ej, de der sko er så grimme. Ej, først er min sko. Ej, det er sgu været efter, at jeg har min sko på. Jeg har godt blevet min sko. De passer ikke til mit outfit. Alle mine venner. Hey! De står der og sådan, ser lidt stolte ud. Tak til alle, der kom i dag. Det er en kæmpe stor dag for os alle. Du uden at sjæle rytterne, men mest alt for Maggie. Ej, det er i hvert fald ikke en stor dag for mig. Juhu, det er vores Maggie. Åh, oh, tak, Everton. Jeg stærk! Jeg kniber et tår. Hvad kan jeg gøre for det? Maggie har virkelig trænet sjælderedning under min vejledning i lang tid nu. Ja, et år, freaking god. I starten kendte vi ikke hinanden så godt. Men nu har jeg fået nær ven, som en spil med arbejde. Jeg kender dig ikke skid, okay? Tak for dit hårde arbejde, hvor du har beskyttet Jormik mod farer. Jeg har set, hvordan Maggie og Rockstar har styret deres bånd, så du er en kraftfuld og magisk, samt behersker vi virkelig sjælredningsprincipper. Lad os give Maggie og Rockstar en hånd. Ja! Yeah! Jeg er næste, der klapper. Har vi... Lad os kalde ham Mark, fordi han ligner lidt Mark. Han er sådan lidt... Han så lidt generet ud. De der forsvinder lidt, som skal aflevere sådan de der blomsterbuketter til dronning eller sådan noget. Sådan lidt... Halløj. I løbet af månedens definition til at lære sjælderidning, har vi at kende ham, Maggie, og udvise stor forståelse for drømmens lærer på Jorvik. Som tegn på vores taknemmelighed for at fejre magien på Eidings gave, vil vi gerne give muligheden for at knytte bånd til en anden følgesvend, som du er meget glad for. En runeløber. Hallo, jeg runeløber. Hvad skal du have? Jeg ved ikke, hvad du har. Hvad vil du have? Jeg har en buket. Ej, spiser du den bare. Ej, runeløber. Du er glad. Det er jeg glad for. Jeg er glad for, at runeløber er glad. Det er jeg glad for. Yeah. Er det ikke noget med, at kameraet går under jorden på et tidspunkt? Så det tænker jeg, at det prøver på at komme under jorden. Men vi kan lige kigge på hesten først, inden at den går helt under jorden. Så den er så glad ud og danser lidt, og det bliver okay med. Og så er den så ud til at have lidt flettet her bagpå og have et lille kryds. Måske har den støvet sig lidt. Og så er der nogen, der bliver virkelig grundig med dens hår og virkelig bare... Så good care of dem, og det er jeg stolt for, fordi at det er jo min hest, det her. Så derfor er det jo sådan, okay, vi er nødt til at gøre rigtig godt for, at Maggie får det godt med den her hest. Men jeg ved ikke helt, hvad... Jeg kan nok åbne en øjne på et tidspunkt. Okay, jeg finder lige ud af, hvad jeg skal have, og så kan jeg lige gå væk fra bordet på et tidspunkt. Vi er allerede ved at komme langt ned på jorden. Kan vi komme længere ned? Vi vil længere ned, vi vil længere ned, vi vil længere ned, vi vil længere ned, vi vil længere ned. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Throwing drinks back. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, cause I'm nervous. It's you. Og kan så Hawkeye! Yay! Hawkeye, du ser så fed, du er, okay? Du kan ikke finde noget skid. Men, jeg har det alligevel. Er du en del af Adventures? Så det er okay.
Jeg tror, Little Comic har det meste af det der outfit. Jo, nu er det lige bla bla bla. Nu er det lige bla bla bla. Nu er det. Det er ikke det. Har vi fået en sad? Jeg ved ikke engang, hvad vi har fået derfra mere. Ja, den er også derfra. Jeg tror, det er sikkert. Godt. Okay, man kan ikke engang have dem på her til. Nice. Det går lidt op bag, men okay. Det er vel okay, eller hvad? Altså, jeg ved ikke helt. Du skal have noget. Det er lige det her. Det er godt at råkke af, tøj. Eller hvad? Måske for at vi giver dig noget hårdgej udstyr på. Noget godt udstyr. Ja. Yeah. Selvfølgelig. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Yeah. Fordi jeg ikke har noget at sige. Ja. Yeah. Jeg er totalt ligeglad med den her hest. Ja. Yeah. Det er sgu ikke. Det er sgu ikke en eller anden. Dum. Og ja, jeg har mange af dem her. Jeg har utroligvis mange af dem. Det er så faktisk ikke særlig dumt ud. Så det kan vi godt høre. Og Hawkeye... Godt, selvfølgelig er en festaktor. Så. Så er Hawkeye bare klar. Parat. Ja. Men der er jo endda ikke mere overhovedet. For Hawkeye har jeg talt hårdt. Så. Jeg har fundet den her video, fordi jeg er fuldstændig ligeglad med drøde træning. Og nu ved I det. Og så er der ikke mere at sige i den her video, at hvis du godt kan lide drøde træning, så kan du måske skrive det i kommentarerne og tænke, jeg gider, jeg havde den her øst. Gider, jeg havde Hawkeye. Og så okay, så beklager jeg. Jeg bare flexer op og hater den sygt meget. Men ja, husk at like, og husk at skrive kommentar, og husk at abonnere til min kanal. Og så kan man se den her video ind. Bye bye.